Godmorgen venner, velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til sidste vlog fra Fyn. Jeg har været hos min mor i lidt over 2 uger, både fordi jeg har passet hus, og fordi jeg har holdt en lille smule sådan fødselsdag, sommerferie-agtig. Og i dag tager jeg hjem mod København, og jeg glæder mig så meget. Altså, det har virkelig været hyggeligt at være her, men nu vil jeg også bare gerne home sweet home. Inden jeg drager hjem i aften, er jeg dog så heldig lige at skulle tilbringe dagen med alle mine søskende og min farmor og farfar. Der tager vi hen om en lille halv times tid. Vi har også taget at spise noget frokost sammen og bare hygge og nyde hinandens selskab nu her, hvor folk havde ferie, og jeg var på Fyn, og der var mulighed for det. Så det har jeg gjort mig lidt klar til her i løbet af formiddagen. Fået arbejdet lidt, lige fået klaret en masse praktisk, fået pakket det meste ned i min kuffert. Min ældste lillebror og hans kæreste sovede her i nat, så vi følte os ad derhen, og jeg er sikker på, at det nok skal blive en god dag. Så lad os komme afsted. Det er i vloggen, kan jeg høre. Ja, det er så godt. Nu har jeg savnet jer. Har du blevet kort hård siden sidst? Jeg har smidt mange nu. Smidt armen, ikke? Skål på dig. Flækken armen gamle. Desperados. Desperados. Nå, kære venner, jeg beklager rumklangen og den rigtig dårlige lyd, men jeg sidder simpelthen i Fios lige nu. Det er dagen efter, og jeg tænkte, at det skyldte lidt en forklaring på, hvad fanden der egentlig er foregået i mellemtiden. Jeg tilbragte dagen hjemme med min farmor og farfar i går sammen med min søskende, og lige pludselig så fløj tiden bare afsted, fordi der var mange mennesker i byen, maden tog det langt til at lave osv. Og jeg havde allerede købt togbilletter til en afgang, jeg skulle nå, så det blev sådan lidt upti-wupti, hygge-hygge, hurtigt ud af døren til Nyborg, og så ellers med tog, og derfor så fik jeg ikke lige opdateret særlig meget, men det var en vildt hyggelig dag. Det var rigtig hyggeligt at se min farmor og farfar igen og være samlet. Alle os 4 børnebørn, det var bare en helt perfekt dag faktisk. Og det er også virkelig lækkert at være tilbage i København efter 2,5 uger. Lige nu der står jeg som sagt i Fields, fordi jeg skal hente nogle pakker. Min søster har sendt en fødselsdagsgave hertil, fordi hun ikke var klar over, at jeg skulle være på Fyn så lang tid. Men så har jeg den til gode. Og så skal også lige have handlet lidt, fordi vi mangler stort set alt i lejligheden, efter jeg har været væk så længe. Så vi bare komme i gang med det. Som I nok kan fornemme her, venner, så har jeg simpelthen tømt helt Fields. I Bilka har jeg købt nogle fuldgrønskrydderboller, dem bad Futte om at købe, dem plejer han at have med for madpakke. Så har jeg købt nogle wraps, fordi jeg har lukket Futte til at lave den der TikTok wrap challenge. Og jeg har købt noget smør også til Futte. Så har jeg købt noget Kærgården Let, fordi det er den smør, vi foretrækker herhjemme. Min yndlingsost, den her cheese, jeg var på tilbud, der var 2 for et eller andet, så jeg købte 2. Og en skyr for Stay Strong. Så var jeg i Normal, hvor jeg købte 3 af de her neutrale antiperspirant sprays til Futte, fordi det er det eneste, han kan tåle. Så købte jeg hårlagt til Futte. Jeg købte voks til Futte. Bare et haul for Futte, det her mere eller mindre faktisk. Så købte jeg noget vaskemiddel og noget pletfjerner, plaster, tandpasta, bind, noget shaving gel. Og så købte jeg de her Venus Sensitive skraber, fordi jeg har det med altid at skære mig, når jeg barberer ben. Det er faktisk udelukkende derfor, jeg har købt plaster. Og så tænkte jeg, at det kunne jo være, at hvis jeg investerede i nogle ordentlige skraber, så ville jeg skære mig mindre. Så det har jeg gjort. Og nu skal jeg lige have pakket noget af alt det her ned. Og så tænker jeg, at jeg lufter max for klokken. Den er lige nu 11:15 eller sådan noget, og de har lukket for vandet her i lejligheden indtil klokken 1, fordi jeg ved faktisk ikke hvorfor. Så det er begrænset, hvor meget mad jeg kan lave, og sådan hvor meget tøj jeg kan vaske, bad jeg kan tage, bla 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 bla, inden for den næste time, så jeg kan lige så godt lave noget fornuftigt i mellemtiden. Nå ja, så har jeg jo selvfølgelig også hentet den her ret så spændende pakke fra min store søster, som er min fødselsdagsgave. Men den tænker jeg først at åbne, når jeg er kommet hjem, for så er der sådan lidt en gulerod. Lys for enden af tunnelen. Jeg ser godt nok ikke særlig fresh out of the shower-agtig ud, når nu jeg skulle forestille mig, at jeg lige har været i bad. Det ved jeg godt. Hårbåndet hjælper ikke på det, men altså. Det var bare fordi, der er sket en eller anden fejl, da de skulle tænde for vandet igen. Så sådan, jo, vandet virker, men der er ikke noget varmt vand. Jeg venter i spænding og håber på, at jeg kan få lov til at komme i bad på den her side af midnat, for det begynder at blive lidt ulækkert det hele. Men for at trøste mig selv en lille smule, så tænkte jeg, at jeg jo passende kunne åbne den gave, min søster har sendt mig. Jeg aner ikke, hvad det er. Hun havde jo faktisk en gave med til mig på min fødselsdag. Jeg fik den smukke støbbuket blomster af hende. Men nu har hun altså været så sød at sende mig en pakke. Så lad os se, hvad der er i. Det kan være, at jeg kan få mit humør en lille smule op.
Ej, prøv lige at se, hvor mange gaver der er, venner. Det kan det slet ikke være i. Der er et kort også. Skal vi starte med kortet? Min jæse tegner en tegning til mig. Hvordan kan man få tårer i øjnene over farvede streger? Styr dig, kat. Okay, jeg har den nu. Kære søde smukke søs, her får du en temmelig forsinket fødselsgave. Jeg håber, det er okay. Jeg er glad for, at vi nåede at fejre dig på din fødselsdag. Gaven er med tanke om, at du skal huske at passe på dig selv, fordi du er guld værd for mig. Jeg elsker dig. Knus. Ej, det gør ikke noget godt, at jeg sidder med det her bånd her. Nu tager vi det af. Gør vi sådan der. Fordi du er guld værd for mig. Jeg er ikke så god til at få gaver, jeg er bedre til at give dem. Hun har pakket dem godt ind, det skal hun have. Hvorfor jeg er 16? Nej, nej. Jeg kan allerede se, der er det sidste, og det er allerede... Nej, nej. Jeg har fået en lille ring, og jeg er åbenbart meget grødlabil i dag. Hold da op. Jeg har fået den her ring fra Silke Christensens kollektion med Sisti. Den er så smuk. Åh, lille ems. Ej, det er alt for meget. Det kan jeg slet ikke have. Det kan jeg slet ikke have. Åh, fedt, man. Fodbadsalt. I ved jo, jeg elsker at tage fodbad. Det er noget af det bedste, jeg ved. Så, very nice. Jeg er også lige ved at løbe tør. Næste gave. Et par klemmersopper. Ej, de er cutie patootie. Nu er en gave mere. En ansigtsmaske. Det kan man aldrig få for meget af. Endnu en gave. Det er også en ansigtsmaske. Det er en mermaid sheet mask. Og sidste gave. En sponge. En bath sponge. Det er sjovt, for jeg stod faktisk og kiggede på en i normal og overvejede at købe det. Perfektion, eller? Perfektion. Jeg kan ikke komme mig. Jeg kan ikke. Ej. Buha. Jeg har verdens bedste storsøster. Det vil jeg bare sige. Jeg har fået tøjet øjnene, fået tøjet færdig, og jeg har fået hængt Agnes' meget, meget fine tegning til sin moster op på køleskabet. Og nu tænker jeg faktisk, at jeg vil forklare en lille smule arbejde, mens jeg går og venter på, at de får fikset vandet. Fordi det kan det så godt. Der er ikke nogen grund til at bare sidde og glo i min morgenkåb. Klokken den er blevet 6:30. Der er kommet varmt vand igen, så jeg har fået mit bad, og Superskrænden Danmark er kommet hjem. Vi har sat verdensmænd på tv'et og har bestilt noget aftensmad, som vi venter på kommer. Håber snart det kommer, for jeg er godt nok sulten, skulle jeg helst sige. Max han står også og holder øje. Det er mandagshygge. Har du set den tegning, jeg har fået af Agnes på køleskabet? Tøm på Instagram. Tøm på Instagram? Har du følger på Instagram? Bum, bum. Anina, uh. Margarita. Det er eddermame lang tid siden jeg på pizza. Nå venner, jeg fik slet ikke afsluttet vloggen i går, fordi vi bare sad og stenede verdensmænd resten af aftenen, og så gik vi på hovedet i seng. Men jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I har kunne lide den her video, og men den har været en smule følelsesladet og lidt rodet. Men nu skulle der gerne falde lidt ro på tilværelsen. Jeg er tilbage i København. Min vante faste trygge rammer. Det kan noget. Jeg er meget, meget glad og meget taknemmelig for det. Og også meget glad og meget taknemmelig for også at have en base på Fyn. Jeg tænker at føle sig hjemme to steder. Det er... ikke alle, der kan få lov at sige det. Hvis jeg har set med indtil nu, så gå ned og skriv søster ned i kommentarfeltet. Og hvis I ikke allerede har liket den her video, så vil jeg blive super glad og taknemmelig, hvis I gad at gøre det. Og hvis ikke I allerede abonnerer på min kanal, så vil det også betyde vildt meget for mig. Så håber jeg selvfølgelig bare, at vi ses i min næste video meget snart igen. Hej. Okay.